Med sådan en her Bushcraft auger, der kan du altså bore et hul og samtidig lave en dyvel, som passer lige ned i det borede hul. På den måde, så kan du altså tage to stykker træ som dem her, og så kan du få dem til at sidde rigtig godt sammen, fordi at de altså har den her stramme dyvling. Så kan du altså lave dig sådan en her hammer, og hvis du også tænker, hvad fanden skal jeg bruge en hammer til, når jeg er på tur, så forstår jeg det godt, for jeg ved heller ikke, hvad man skal bruge en hammer til. Men hvis man lærer og mestrer at bruge sådan en her Bushcraft auger, så er der en million ting, man kan lave, som rent faktisk er praktiske, når man er på tur. Og så tænker jeg også, at du nok snart har regnet ud, at det vi skal kigge på i dag, det er altså denne her Bushcraft auger. Den første ting, som jeg synes i hvert fald kan være dejligt, når man er på tur, det er at få et ordentligt sted at sidde ned. Efter en lang dag, hvor man måske har gået langt, der er det virkelig lækkert at kunne komme ned, slappe af i ryggen. Og det er et mega fedt projekt, som du kan gå og hygge lidt med, og som du også får noget ud af, når du er i din camp. Og med sådan en Bushcraft auger, så er det faktisk kun fantasien, der sætter grænser for, hvad der er af muligheder, når det kommer til at lave en stol. Det jeg tænker, jeg vil prøve i dag, det er, at jeg har fundet det her døde, væltede træ. Og min plan er sådan set bare at bore nogle huller ned i her, sætte nogle pinde op som sådan et skråt ryglæn, og så lægge mit lægunderlag op af, og så ser vi, om vi får en dejlig stol. Mens jeg lige gør det, så kan jeg også lige vise jer helt præcis, hvordan Bushcraft auger'en fungerer til jer, der ikke helt ved det. Så mit første stop, det er så her i en grøft lige ved siden af stien her. Der er der vist et overskåret, væltet birketræ. Ej, det tror jeg ikke, der. Bare glem det. Der er i hvert fald et væltet træ, som jeg tænker er perfekt til at finde nogle pinde, jeg kan bruge til mit stoleprojekt. Så jeg tænker, at jeg skal bruge tre pinde. Og det vigtige for de tre pinde, det er bare, at de er bredere end dyvelhjernets dyvelhoved her, kan man sige. Fordi jeg bliver nødt til ligesom at kunne få hakket noget af, for ligesom at lave den her perfekte dyvel. Nu er vi simpelthen kommet til, at vi skal bore hullerne i træstammen her. Og det skal man også lige vide, hvordan man gør, ellers kan man godt få lidt svært ved det. Som I kan se her, så er det altså den her lille spids heroppe, som er virkelig vigtig, at man får taget den godt fast ned igennem træet. Så det ligesom bliver den, der hiver dig ned igennem træet. Så ja, få taget den godt fast ved at lægge en masse pres på lige starten. Og når vi så lige starter her, så kan det også være en god idé at vente med at putte håndtaget i, så man lige kan få lagt godt pres på de første på omdrejninger. Så begynder den at sidde meget godt fast, så jeg tager nu mit håndtag og kører ind igennem augeren her. Og det vi skal have lavet os nu, det er altså, at vi skal tage de her pinde her, som jo bliver ryglænspindene, der skal ned bag mig. Og så skal vi altså have banket dem til, så de passer perfekt ned i hullet. Og hvis man er så pro som mig, så har man selvfølgelig lige bygget sig en lille hammer, for jeg ved heller ikke, hvad man skal bruge en hammer til. Så ser sgu meget godt ud, det der. Hvad skal jeg sige? Så for satan. Nu bliver det sgu godt. Åh, her er det der. Ja. Ej, mand. Her sidder man sgu da helt godt. Så fik vi i hvert fald bygget en stol, eller et ryglæn, som jeg synes er sådan set meget godt tilfreds med. Og man kan sige, hvad er chancen for, at I går ud og finder et væltet træ som det her? Den er ret lille. Men det fede ved auger'en her var jo, at det her, det er ikke noget, jeg havde lavet før. Og det var heller ikke planlagt, at jeg skulle ud og finde et træ som det her. Det er bare fedt, at man kan komme ud, og så kan man se som lidt omkring. Og så, fordi at det er så simpelt, jamen, så er der simpelthen så mange muligheder i det. Så en lille inspiration, som nogle af jer måske kommer til at få lavet. Det kunne være fedt.
selvom at der nu om dage er så mange smarte måder med jetboils, kogesystemer og lommekomfur og hvad ved jeg, så synes jeg, at der er noget nostalgisk og noget fedt over at lave bål, når man er på tur. Det er faktisk det, jeg plejer at gøre. Jeg plejer bare at have en gryde med min taske. Når jeg kommer frem, så slår jeg min præsending op, og så finder jeg lidt træ rundt omkring i skoven og laver et lille bål. Så skal jeg nemlig ikke slæve på så meget, og så kan jeg varme mig ved det om aftenen. Dog er det ikke helt lige så nemt at lave mad på som for eksempel gas. Men hvis man nu er så heldig som mig at finde sådan et afskåret dødt træ her, jamen så kan man jo lave en lille ting med bushcraft afgøring. Så har jeg simpelthen fået færdiggjort min anden kreation, som jeg har lavet med afgåren her. Og det, der egentlig synes er smart ved det her, det er, hvis man nu finder sådan en her stup, som der faktisk står ret mange af i de danske skove, eller at man bare selv banker en pind i jorden, hvis man har en økse med, kan man sådan set godt gøre det. Jamen, så kan man jo altså tænde sit bål her lige ved siden af, og så kan man jo tage en pind, som har en dybling i enden. Og hvis jeg så skal til at lave mad på det her bål, så kan jeg jo lige putte pinden ind. Og så kan jeg jo simpelthen nemt hænge en gryde på min pind her. Så kan jeg sætte det i hak nummer 2 her. Kan man lige tage sin hammer og lige bang. Og hvis at det næsten ikke skal have nogen varme, så har jeg faktisk også lavet et hak nummer 3. Hvis man nu har lyst til at tage det her bushcraft til et nyt niveau, så kan man altså klikke på den video, der kommer lige heroppe. Og der kan man altså få lov at se en video af Peter, som laver en stol eller en taburet med den her bushcraft auger her. Men han tilføjer lige en speciel teknik til det. Han kalder det kulsø. Og det er altså, hvor man bruger kiler til at holde benene endnu bedre fast. Her til allersidst vil jeg slutte videoen af med at vise jer endnu en af de mange ting, man kan lave med den her bushcraft auger. Det hedder et finsk fyr. Jeg synes personligt, det var sindssygt genialt. Så her der kan I se en video af, da vi lavede det, da Peter inviterede mig på renoveringsweekend i divisionen Shelter. Og det kræver simpelthen bare sådan her god tør stup, og det hedder et finsk fyr, og er en ret smart måde at have et lille, nemt at håndtere bål, hvor man ligesom kan koge vand og lave simpel mad på. Borer vi sådan set bare ned igennem vores stup her, og det er vigtigt, at hvis vi for eksempel har en rigtig tyk stup, at vi gør det, så at vi kan nå ind til hullet, så vi max borer bordets længde væk fra kanten af stuppen. Så har jeg altså fået boret et hul, der er som så dybt det kan blive med det her bord, jeg nu har. Og det næste, jeg egentlig bare skal nu, det er, at jeg skal fra siden af stuben bore ind, så de to huller møder hinanden inde i stuben. Så fik vi boret hul fra begge veje ind, sådan at vi nu kan prøve at få tændt ild inde i midten af stuben. Og det er det, der gør det sådan lidt fedt, at man starter med at tænde ilden inden for træet, og så lader man det sådan set bare brænde ud. Og sådan en her kæmpe stup, jamen den kan jo godt brænde et godt stykke tid, så jeg tænker egentlig bare, at vi skal prøve at se, om det kan lykkes. Jeg har snydt en lille smule, eller rigtig meget, fordi jeg har taget noget sprit med her hjemmefra, fordi det nok bliver en smule svært at tænde op uden det. Så jeg tænker egentlig bare at hælde noget af det herned. Og så fordi der allerede ligger en del savsmuld, hvad skal man kalde, spåner dernede, fordi vi har boret, jamen så tror jeg sådan set på, at vi kan fortælle dig lidt. Kommer der lidt ild nu? Så står vores finske fyr altså her og kører. Og så kan man jo altid lige tage sin Maxpump 2 Pro fra Flexcell Gear. Og så kan man selvfølgelig lige skrue lidt op for blusset ved at puste ind i hullet hernede. Og så vælter det altså bare op med ild. Og når vi så har fået godt gang i den, jamen så tager vi altså bare vores dejlige lille blus, eller vores kedel her, og sætter på. Og så har vi altså madlavningsmuligheder til mange, mange timer.
Og så mens du selvfølgelig lige husker at give et like og abonnere til kanalen og alt det der pis, så husker du selvfølgelig også lige at efterlade stedet, som du fandt det. Og hvis du nu er lidt ligesom mig, at du har lavet bål på sådan en lidt halvulovlig måde, så husker du altså lige at være 100% sikker på, at du har fået slukket det helt korrekt. Det er altså med vand. Det går ikke det der med bare at grave det ned. Kan vi simpelthen presse luft ud med hvordan vi vil have det, til når vi skal skrubbe? Jeg tænker, sådan her det er fint at gå i gang med. Og hvis man for eksempel kigger på sokkerne her, så er de blevet rimelig pæne. Altså, der er ikke så meget de her brune pletter på bunden af dem mere. Og om ikke andet, så lugter de i hvert fald ikke så meget af sur.